Jeg er 5. Jeg bliver snart 6. I marts måned, der går vi i planlægningsfase, og så besøger vi børnehaven. Vi har en lille ting med ud, som børnene skal lave, og så har vi overleveringsmøde med pædagogerne derude om hver enkelt barn. Jeg gik i Gaia. Jeg gik i Lindehøj. Jeg gik også i Lindehøj. Jeg har gået i 2 børnehaver. Det har jeg også. Vi går i samme børnehave. Vi får taget billede af dem, og sådan, vi kan se, hvem de er. Det er rigtig hyggeligt, og det er super dejligt, at børnene kommer også og siger, jeg kan godt huske dig fra dengang, at du var over besøg også. Det er den første kontakt, vi har. Derefter så går vi på det mere konkrete plan, hvor vores børnehaveklasseleder, som er den gennemgående figur i det her, faktisk forlader sin børnehaveklasse. Så mit skoleår, det går faktisk fra marts til marts. Men det har man prioriteret heroppe, og det er en god ting at have en gennemgående person. Ja. Det næste, der sker, det er, at børnehaverne, stadigvæk mens børnene går ved dem, kommer på besøg herop dagligt. Det vil sige, at man møder ind i børnehaven, og så går vi på tur op på skolen. Og så laver vi nogle små aktiviteter med dem om formiddagen, så de lærer det, der er dagligdagen i en skole. Det bliver så efterhånden kombineret i løbet af ugen også med, at man kan spise sin madpakke op. Og så går man hjem igen. Så på et tidspunkt, efter 1 til 2 uger, så laver vi det formelle skifte, hvor børnene de skrives ud af børnehaven og ind i vores førskole. Så man kan sige, at den ene hånd slipper ikke, før den anden har taget over. Det kan godt være, at forældrene har sommerfugl i maven den første skoledag, og det har børnene helt sikkert også. Men alligevel så er der bare forskel fra tidligere, fordi de kommer her og går ind og sætter sig på deres pladser. Vi har ikke så mange børn, der er kede af det, og vi har heller ikke så mange forældre, der står med spørgsmål, når skoleåret ligesom er startet. Ja, man finder ud af, at det bliver godt at gå i skole. De synes, det er spændende at gå i skole, så vi prøver at lave nogle aktiviteter, de ikke nødvendigvis kender fra børnehaven. Det kan være iPads, vi laver nogle små skoleopgaver, vi tegner med dem. Man må lidt flere ting, end man må op i børnehaven. Men ud af det, så prøver vi også at se, hvem de har det godt sammen med. Fordi ud af alle de børn her, der skal vi have fordelt 3 klasser, som er homogene. For os er klassen en vigtig grundenhed, hvor man både kan nå at blive uvenner og venner. Vi vægter meget, at de får trænet deres personlige sociale kompetencer. Børnehaveklasselederne, de er jo nede og lave nogle test på alle børnene også, sådan, så man også ser på det faglige, sådan, så at det også bliver nogenlunde fordelt i klasserne, så der ikke er en klasse, hvor de bare ligger helt vildt højt, og måske en, hvor det er lidt tungt at komme igennem. Alle de 5 pædagoger, der er ansat nede i førskolen, vi har et møde, og så er børnehaveklasselederne også med, fordi de som sagt har været nede og lave de test på dem og har nogle timer, nogle enkelte timer i løbet af ugen. Og så sidder vi simpelthen og samler alle vores iagttagelser sammen. Så skulle vi gerne have lavet nogle rimelig homogene klasser. Og jeg har fået nogle nye venner, som der er rigtig gode og søde. Det er også et spændende område for forældrene, både fordi kommer mit barn sammen med nogen, de trives med, og hvis man har venner med børn i samme aldersklasse, kommer vi i samme klasse, underforstået af forældre i samme klasse. For eksempel Jakob. Jakob, han er også min ven. Jeg har også en, der hedder Christian, og en, der hedder Victor. Men det, vi lægger primært vægt på, det er, at børnene skal have god opbakning for deres eksisterende relationer for børnehaven, men også nye relationer. Vi vil gerne gøre dem robuste ved at udvide deres bekendtskabskreds. Altså opfordre sit barn til at lege med andre, og man også selv som forældre er åbne for, at der kan komme nye relationer ind. Fordi et barns skolegang er vældig afhængig af samarbejdet mellem skole og hjemme. Man kan ikke skelne et barns liv mellem skole og hjem. Det er sammen, der gør, i hvilken grad kan de lære at udvikle sig. Og derfor er det også vigtigt for os at sige, at skoleparathed, det er ikke, at de kan bogstaverne, eller at de er i stand til at skrive deres families navn osv. Det er fint, de kan skrive deres eget navn, men det er i høj grad, at de er selvhjulpende. Fordi skolen bygger på en meget større grad af selvhjulpenhed, end det er i daginstitutionerne. Altså herover der skal de jo selv rydde op efter madpakker. De skal jo selv til at stole op. Og når de kommer ind i 0. klasse, så skal de jo selv til at feje. Og der er jo børn, der ikke engang ved, hvad en kost er. Jeg kan huske en gang, jeg hørte foredrag, hvor en mor havde spurgt den her psykolog, hvornår kan mit barn selv snøre sine snørebånd? Ja, når du giver dem lov til det. Vi har sådan en grundsætning, der hedder, hvis du gør noget for dit barn, som det selv kan, så holder du dit barn tilbage i udviklingen. De skal selv kende deres madpakke.
De skal være med til at få den placeret i køleskabet eller i kassen, så duksene kan bære den ud i køleskabet. De skal gerne vide og gerne være med til at pakke deres taske selv og deres gymnastiktøj selv. Ellers så kan det blive rigtig festligt. Det bedste, det er ved at komme ud og spille en fodbold med de store drenge. Vi gør rigtig meget for, at børnene de skal trives heroppe, både socialt og fagligt, men også, at de skal have tillid til de voksne heroppe, at de skal kunne komme ligegyldigt, både forældre og børn. At, jamen, er der noget, de undrer sig over? Er børnene kede af det? Altså, der kan jo godt være et barn, der er ked af at komme herop, at man kommer og man får en ordentlig snak om det. Man skal endelig bare komme med sine bekymringer, fordi det er den måde, vi hjælper barnet bedst på. Man er blevet mere service-minded over for forældrene. Men vi kommer ikke på børnehaveniveau, for det har vi simpelthen ikke normering til, og vi mener heller ikke, det er vores hovedopgave. Det, der er vores kerneopgave, det er, at børn lærer noget. I får ikke en fuldstændig klokkeren pakke, der bare fungerer, for hvis I gør det, så kører vi videre af samme spor.